runder Sporing. Sporing runder Lasse Nielsen godt der. Flat indlæg. Og Tim Jansen! Ej! Tim Jansen, der havde han muligheden for at gøre det under ved OB. Ja, det er fantastisk, at han spiller som Jakob Poulsen, der slår diagonalbolden på hjulscoren. Så holder de fast i den. Her er der altså andre hopper over den og giver Tim Jansen en kæmpe chance, men tager altså en sprint på 50 meter og kommer med til afslutningssekvensen. De tænker meget på, hvad kan der gå galt? Og derfor så er de for det meste i balance begge mandskaber. Jeg synes dog FC Midtjylland, nu skal vi se. Ja, Helenius her kan komme til en chance. Vil have den over til højre benet. Var det godt! Altså målet, netop som vi sagde og efterlyste, chancer og mål. Så scorer Niklas Helenius. Ja, prøv lige at se Helenius, hvor intelligent det er det her. Han sparker den simpelthen ind den side, hvor Kolja Fri skal dække for Kasper Jensen. Der er samarbejdet simpelthen ikke i orden mellem Kolja Fri og Kasper Jensen. Og så Tuna. Så er der mulighed her måske. Daniel Olsen lægger den ind mod Ekbund. Tim Jansen og lige favnen på Nicolai Larsen. Oj, oj, oj. Der kommer chancerne til FC Midtjylland, skal jeg love for. Ej, hvor er det vildt det her. Dobbelt chance. Ja, hvor er det flot, at Ekbund der hovedstød på indersiden af stolpen. Ja, det går. Det blev i hvert fald overrasket, at Ekbund lige før. Nej! Hvor træffelig afslutning der. Ja, der sker noget nu, skal jeg love for. Ja, hvor er der god kvalitet i tingene. Helenius igen med en følt indersiden, som var gået helt op i krydset, men Kasper Jensen når altså derop, har god tid til at nå derover. Den er ikke så hård, men meget, meget velplaceret. Overbase. Ja, Jonas Bak. Kommer der til Helenius, og Bæler også deroppe. Fattebæk OB. Den skal det sidste stykke ind over stregen, men det kommer den altså ikke der. Oj, oj, oj. Ja, vi får alt det, vi mangler i første leg. Prøv lige at se. Igen det her, Jonas Bak, hvor mange chancer de har. Ja, der bliver simpelthen kriget så godt på alle nærkanter, at HB formår at holde bolden i live hele tiden. Der er jo 6 chancer i den der nærmest. Ja, det får vi så se, om det står til trone. Christian Bak! Offside der mod den gode Jonas Borg. Det er en fantastisk fodboldkamp i Vindes. Flot spillet ud af Kasper Jensen, det der. Det er flot spil i det hele taget. Jakob Poulsen igen, og så Jesper Julesgaard. Julesgaard. Ekbund kalder på den. Hassan er det. Og forbi mål. Ja, det er lige ved at være en kontroversiel situation, hvis han har scoret der. Ngoto, han så været offside. Han er i hvert fald offside her, men i og med, at han ikke løber på bolden, det gør Julesgaard. Så er spørgsmålet, det er en ny spilsekvens, at han drager den fordel af at ligge offside, at han når frem til afslutningen her. Men det er så fuldstændig lige meget nu, for der er ikke scoret. Tyder på, at Dalsgaard vil gøre det til en chance. Han vil bare bruge tiden, og den går der. Ken Hansen har flot af. Og det bliver altså en hjemmesejr til OB på 1-0. På det mål, som Niklas Helenius scorede lige inden pausen.